Det vi her vil vise, det er, hvordan vi monterer vores Samsung Galaxy S3 skins. Vi starter med fronten og starter med hjemknappen dernede. Lige at sætte den rundt omkring der. Og så er det egentlig bare at få kanterne til at følge op omkring, så de sidder ud til, og så få den til at sidde tæt omkring kameraet og diverse sensorer og højtaleren. Sådan. Så har vi den monteret. Så tager vi bagcoverskinnet. Det er lidt mere besværligt at montere, men her starter vi nede ved opladerstikket. Og den sætter vi så på, og så har vi, så vi kan navigere efter de tre kameraer og flasher, så højtaler bagpå. Og så starter vi bare med at få den til at følge top og bund og kanterne. Det er vigtigt her, at man lader hjørnerne stå fri. Ellers bliver monteringen ikke ordentlig. For at få monteringen til at blive ordentlig rundt omkring hjørnerne, der tager vi en varmekilde i form af, vi bruger så en fyndtørrer, og så sætter vi den på hjørnet, og så nu når folien den bliver elastisk, så er det vigtigt, at man kører, som vi her vil vise, fingeren ned igennem hjørnet og så ud omkring kanterne. Og folien skal selvfølgelig være godt varm, før monteringen den bliver optimal. Vi gør så det samme. Varmer godt på hjørnerne, den bliver elastisk, og så kører vi igen fingeren ned midt igennem hjørnet og så ud til siderne, så det sidder uden at folde. Og det sidste hjørne her prøver vi at demonstrere ved at folde folien op, og så bliver den egentlig bare blød folien, som I kan se. Og så gør vi det samme igen. Og så har vi egentlig den monteret også. Og så mangler vi egentlig bare siderne, og der bruger vi hverken varme eller noget, da de bare sættes på. Det vil vi gøre nu. Og dem starter vi med at sætte på rundt omkring de forskellige knapper, og så kører vi dem egentlig bare ned langs siden, så de følger, som I kan se. Og så den sidste side rundt omkring tænd- og sluk-knappen. Så sidder den også. Og så har vi egentlig det skin monteret. Uden folder eller noget eller lignende. Sidst men ikke mindst der sætter vi skin på til hjemknappen, og så har vi det hele fuldendt. Sådan der.